Hey YouTube, i dag så vil jeg tegne, mens jeg snakker om den her nye YouTube kanal, som jeg lige har lavet. Eller ikke lige, men cirka en time siden. Jeg var ikke så god til at tegne. Nå, men det er også lige meget. Okay, jeg er lige begyndt på den her. Og min bedste ven, eller min ven, han er min bedste ven. Okay, han har også lavet en YouTube kanal, der hedder Set Gaming med stort G til sidst og mellemrum.dk. Det er meget fedt. Eller han laver noget med det her, Gotubia, det her, og der kommer jeg måske til at spille lidt. Okay. Og så der kommer jeg nok til at spille meget. Jeg gider ikke skrive det, og det her kommer jeg også nok til at spille meget med, så en ven han gider, og så kommer jeg også nogle gange ind. Så det er meget fedt. Eller, det ved jeg ikke om det er. I kan også skrive, hvis der er nye spil, jeg skal prøve og sådan noget. Ligesom alle mulige skyderspil eller sådan noget. Men jeg kan ikke sige Skov endnu, eller Borderlands, eller sådan noget. Jeg ved ikke med Borderlands, jeg tror ikke, jeg overgår at spille, når ingen af mine venner spiller det. Eller jeg på. Og alle de andre spil, det gider jeg heller ikke. Som synes jeg er lidt kedeligt. Undtagen jeg Subnautica, tror jeg kommer til at spille. Men ellers så, ja. Det var bare sådan en lille info, eller sådan noget, om mig til, hvad man skal sige. Og så, hvad det hedder. Nå, vi ses i morgen, eller, jeg ved det ikke. Vi ses.